en fantastisk afslutning her i Herning. Sæt lige nogle ord på. Ja, altså, det var helt vildt, altså. Vi kommer bagud 2-0, og de får de to hurtige powerplay-mål, og... Men jeg synes fandme, vi bliver ved med at kæmpe i dag, altså. Vi gik ikke op overhovedet. Så får vi lidt heldigt mål til 2-1, og så sætter bagholdet op i hjørnet, og så... Vi måler lidt sekund før tiden, det kan ikke være bedre, altså. Jeg har en fantastisk følelse lige nu, så det er helt kanon. De der sekunder, der gik fra, at punkten gik i målet, til dommeren besluttede sig for, om tiden var gået eller ej. Hvordan havde du det der? Ja, men jeg var faktisk rimelig sikker på, at det var målet der, men det var klart, at vi tænker selvfølgelig det værste, og vi står lidt alle sammen og tænker, hvad sker der nu, ikke? Altså, men det var en fantastisk følelse, at de peger ind mod midten. Og der er vel plads til mølle eller to i bussen på vej hjem? Ja, det satser jeg bestemt på dig, ellers så er det noget helt galt. Og semifinale. Muligvis allerede fredag, men i hvert fald på tirsdag. Det må du glæde dig helt vildt til. Ja, det er vist først på tirsdag, hvis Gentofte har vundet, men ja, det blev kanon. Altså, nu har vi vundet de første fire, men der er 8 mere, før vi er tilfreds, så vi er helt klart tirsdag. Tak for, Kasper. Selv tak.